David, hold op med at klø dig i rumpen. Det er ulækkert. Ja, tak, David. At bevæge sig rundt i zoologisk have er noget, alle dyrene gør hver dag, men på mange forskellige måder. Nogle bruger fire ben, andre bruger to, orangutanger bruger armene, søløver bruger maven og bavianer. Ja, de bruger andre bavianer. Kan du så tale ordentligt til din mor? Det ser faktisk ret sjovt ud. Nå, men hvor kom I fra? Kænguruer har til gengæld en helt unik måde at komme fra A til B på. Er det nu? Ja, nu. Kom så, vi filmer nu. Kænguruer bevæger sig rundt ved at hoppe. Men alt er ikke, som det skal være hos vores australske venner. Og dyrlæge Kirsten er kommet for at se, hvad der er galt. For kænguruen Tilde har fået et problem. Hun kan ikke hoppe. Hun tøffer mere rundt, end hun hopper. Og når man er en kænguru, så er det ikke så godt. Nå. Hvad er planen så? Vi holder øje med hende. Godt. Det er en flot plan. Jeg ved ikke, hvad alt det halløj skal til for. Jeg har det ganske udmærket. Helt tip-top, frisk som en havørn. Barbara, har du set Tilde? Hun ser forfærdelig ud. Ja, ikke os. Jeg havde engang en onkel, der ikke kunne hoppe. Det er en forfærdelig sygdom. Man kaldte det onkel Nillers hoppe til stop-hop. Jamen, hvad skete der så? Han blev nødt til at gå på sine hænder resten af sit liv. Hashtag ydmygende. Seriøst? Ja, seriøst, Mule. Det begynder i benene og ender op i ansigtet, og så falder alt dit hår af. Onkel Niller blev aldrig den samme igen. Ødelagde totalt juleaften.com. Sikke noget sludder, Barbara. Jeg har overhovedet ikke hoppet i floppet i bob-bob, eller hvad det nu var, din onkel havde. Jeg kan hoppe lige, når jeg vil. Jamen, så vis os, hvad du kan. Fint. Godt så. Bare se her. Nej. Mens Kirsten overvejer, hvordan hun bedst skal helbrede vores dårligt fungerende punktdyr, er sølvryggen Jørgen over på Gorillaøen også begyndt at føle sig lidt smådårlig. Der er overhovedet ikke noget galt med ham. Jo, der er. Det her sker hver eneste gang, der er nogle af de andre dyr, der får opmærksomhed fra dyrelægen. Jeg er altså dårlig. Det kilder i næsen. Jeg tror, det er onkel Nillers hoppedi-floppedi-stoppedi-bop-bop. Jørgen, du har da aldrig hoppet. Du er en gorilla. Gorillaer hopper, ikke? Nej, men selv i mine fødder. Hårene er faldet af. Du har aldrig haft hår neden under fødderne. Jeg vil gerne høre en andens mening. David? Hold mund. Over i kænguruområdet er dyrlæge Kirsten parat med en plan. Og den involverer en skyder. Det er lidt overdrevet, er det ikke? Og det er ikke en rigtig skyder, vel? Nej. Det er en bedøvelsespistol, ikke? Jo. Så du har ikke tænkt dig af? Nej. Du har bare tænkt dig af? Ja. Ja, det tænkte jeg nok. Okay, hvor er hun? Jep. Jeg har set alt det her før. Det var præcis det, der skete med onkel Niller og hans hoppe de stop-hop. Ham skød de også. Det var så tragisk. Hashtag gør en ende på hendes lidelser. Nej, jeg tror bare, de bedøver hende, så de kan kigge lidt på hendes ben. Nej, de skyder hende helt sikkert. De bliver nødt til at gøre det, før det spreder sig .com. Tror du, det er noget, der smitter? Ja, helt klart. Jeg mener, har du prøvet, om du kan hoppe for nylig muligt? Har du? Nej, det har jeg ikke. Med lavet skydevåben og Tilde i sikkerhed i skuret, går Kirsten rolig i stilling. Hejsa. Hej, Kirsten. Hvor sidder dit hår godt. Hvad er det, du har i hånden? Det vil ikke. Au. Mille makrel. Nuttede regnbuer. Yeah.